Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Move Mountain. Her er en super smart støvle, som med garanti holder både fødderne varme og tørre. Den er også dejlig let i det. Den er lavet med gummi hernede forinden, så det virker lidt som en gummistøvle, så den holder alt sjap og vand væk. Gummisåler hele vejen nedunder, blød og fleksibel at have på. Op langs skaftet er det noget kraftig nylon, som gør, at der heller ikke ryger sne ind igennem. Den er foret hele vejen ned igennem støvlen, så man kan holde fødderne varme. Nem at komme i med velcro her i toppen. Og så er der simpelthen et elastiksnøre med sådan en anorak-lukning, man lige åbner op. Og så giver elastikket sig, så man kan tage den på. Den sidder rigtig, rigtig flot til på benet, men den er lidt lille i størrelsen, så det skal man lige være opmærksom på. Kan både bruges af drenge og piger. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.